Goddag og velkommen i skoven. Vi skal nu måle en brændestak op. Ser således ud. Til det formål har jeg medbragt mit målebånd og nogle skriveredskaber. Det vigtige er her at få målt bunkens længde og bunkens dybde og bunkens højde. Når man måler op, skal man tænke på bunken som en firkant. Så det er ikke nødvendigvis stammens fulde længde eller bunkens fulde længde, der udgør hele bunken. Så nu vil jeg måle den op i længden. Og efterfølgende i dybden. Og sidst men ikke mindst i højden. Bunken måles i længden til 10,5 meter. Og effekterne, som ligger her, måles til 2,80 meter i længden. Højden er selvfølgelig lidt svær at anslå på en sådan bunke, men nu forsøger vi efter bedste evne og lige at måle en gennemsnitshøjde. Jeg anskuer her hele bunkens længde som værende en stor firkant, så derfor skal bunken selvfølgelig ikke måles på sit højeste punkt og bruges det som gennemsnit. På sit højeste er den ca. 1,60, men det er en alt for høj gennemsnitshøjde. Så et mere rammende mål vil være 1,30 meter. Så det vil sige 10,5 gange 2,80 meter gange 1,30 meter.